Washington. USA's præsident, Donald Trump, har aflyst et planlagt besøg tirsdag af dette års vinder af Super Bowl, Philadelphia Eagles. Flere af NFL-holdets spillere nægter nemlig at stå op under afspilningen af den amerikanske nationalsang, og det er faldet Trump for brystet. Philadelphia Eagles er ikke i stand til at komme til Det Hvide Hus i morgen med hele deres hold for at blive hyldet. De er uenige med deres præsident, fordi han forlanger, at de stolt rejser sig for nationalsangen, skriver Trump i en meddelelse fra Det Hvide Hus. De Eagles havde foreslået at sende en mindre delegation af spillere til Det Hvide Hus, som så skulle hyldes i overværelse af omkring 1.000 tilhængere, fremgår det. Disse tilhængere er stadig inviteret til Det Hvide Hus for at deltage i en anderledes form for ceremoni, end der vil ære vores fantastiske land, udtaler Trump. Den særlige ceremoni omfatter et militærorkester samt et militærkor, som højt og stolt vil afspille nationalsangen under overværelse af Trump, fremgår det. De Eagles har nu ikke kommenteret præsidentens beslutning om at aflyse besøget. I de to foregående NFL-sæsoner er det flere gange sket, at spillere under afspilningen af nationalsangen satte sig på knæ som en protest mod racediskrimination. Donald Trump har tidligere kaldt spillere, der markerede sig på den måde, for horeunger. Samtidig har han opfordret klubberne til at fyre disse spillere, fordi de ikke viser respekt for det amerikanske flag for nationalsangen. I den kommende sæson skal spillerne rejse sig op under nationalsangen, aftalte NFL-klubberne på et møde i maj. Alternativt kan spillere vælge at blive i omklædningsrummet under afspilningen, mens den tidligere regel krævede, at spillerne opholdt sig på banen under nationalsangen, får spillerne altså nu et valg. Hvis spillerne derimod går ind på banen, inden nationalsangen brager løs, og vælger ikke at blive stående oprejst, så kan det give problemer. Hvis nogen på banen udviser mangel på respekt for flaget og nationalsangen, så vil ligaen give den pågældende klub en bøde, sagde NFL-kommissær Roger Goodell, efter at aftalen faldt på plads. / Ritzau /